Ja, det er jo et trist syn, sådan en tom sektion her, men det er jo det, vi har valgt at gøre. Der er stadig enkelte søer og smågrise tilbage i stallene hos svineproducent Morten Aagaard. Men den 1. maj er det slut. Det er trist, og man skal samtidig lige sige til sig selv, at det er den bedste beslutning, jeg har taget for mig selv, og så må jeg så kæmpe det igennem, og så kommer der lys tider igen. Morten Aagaard har været selvstændig landmand på indgården i godt 21 år. Jeg er ved at justere søerne op i foder. Hans bedrift er baseret på smågriseproduktion fra 600 søer, men selvom resultaterne har været gode, har han nu solgt sit livsværk. Jeg har valgt at tage den beslutning selv, fordi jeg vil ikke tænke på at blive sådan en negativ mand, og så kører her 5 år mere eller 3 år mere, og synes det hele det var træls og surt. Jeg er stolt af at være svineproducent, og stolt af at lave nogle gode fødevarer. Vi står ude på min ager her, og der er cirka 30 hektar her i den her mark her, og det er faktisk det jord, der hører her til gården. Og det er jo sådan set kun en 1/8 af det, vi skulle have haft, hvis vi skulle sådan være rimelig sikre og fremtidssikre med den produktion, vi har. De nordjyske jordpriser er steget med omkring 200.000 kroner per hektar. Ja, det var flot, Conrad. Det kunne have givet liv til egenkapitalen i en tid, hvor grisene giver et halsbrækkende underskud. I primær drift, der er det nok et omkring 200.000 om måneden. Vi mangler i at have et nul. Altså, der er hverken til løn eller strøm eller energi. Morten Aagaard er helt afklaret med at afvikle indgården. Nu er det fremtiden, det gælder. Jeg har faktisk helt okay med den her beslutning, fordi jeg tror ikke, at det er det var en fremtid for mig at skulle prøve at kæmpe videre. Jeg har ikke opgivet det. Det er ikke for, at jeg opgiver det. Det er fordi, jeg måske også synes, der var noget, jeg måske kunne få noget mere ud af.